Nicolás. ¡Vamos a Nico! Ja, da werden wir hier. Kannst du den Bär umlegen?
Du skal ned på din røde fortsæt, nedad, ned mod din højre hånd. Nu er der arbejde med dine ben også. Kom nu, overfølges ben med dine ben. Nikolaj, med din højre, med din venstre fod, så du må have fundet der. Der er ikke noget her, Nikolaj. Brug dine ben til at arbejde. Nu, ud på røven, ud på røven. Op, op, Nikolaj. Op, op på knæene. Op på knæene, Nikolaj, så kommer du ud. Få din venstre arm til at holde op. Yes. In. Du mangler bare en hook, så du er ude. En hook, så du er ude. Kom nu. Han har bagvejen. Ja.